Okay, det er virkelig en dårlig intro, den der. Velkommen til mit univers. Velkommen til endnu en video her fra Molotov. Og i dag, så skal vi simpelthen lege en lille smule inde på Sporsen. Fordi det er jo dejligt. Og derudover så vil jeg bare sige glædelig weekend, eller hvad man kalder det, lørdag. Jeg håber, folk har det godt. Og hvis nu man har lidt for mange penge. Nej. Men der er i hvert fald 20% rabat i dag på Strandet, hvis man skulle have lyst til det. Yes. Hashtag, vi går ind i jorden. Velkommen til serveren. Det der er en Strandet server game mode. LOL! Det vidste jeg ikke engang. Helt seriøst, det vidste jeg ikke. Hands up. Jeg vidste ikke noget. Jeg gik bare ind og tænkte, jorden, det lyder spændende. Jeg tænkte, jeg vil først hoppe ind på selve. Okay, jorden. Velkommen til serveren superawesome.dk. Goddag, Willy. Okay, de er i gang med at lade et eller andet. Top ball. De 10 rigeste spillere. De burde måske ikke have sort baggrund, fordi det forsvinder. Top kills. Dejligt, dejligt. ja, det kunne det godt ligne en lille smule strandet. Og en lille smule for tabt, der er talt. Nå, der er simpelthen gratis gaver. Beacon drop. Hej, hej. er det den rigtige molle? Nej, det er det ikke. Det er den forkerte. Så det er jo altid dejligt. Buy menu. Hvad kan vi købe? Ranks. Crazy, extreme, insane, jorden. Okay, så jeg har mindst ikke snuppet noget der. Hvad med bøde? Hvad flipper det? Køb en mellem et eller andet. Jeg forstår det ikke helt. Er det not get it? Og så tester vi lige igen. Gratis gave. Okay, hvornår har vi en gratis gave her? Det var ikke lige. Jeg fik 250. Nice nok. Okay. Så smiter de mig bare. Ej, kom on. Jeg stod i en non-PvP, så får jeg bare et lyn lige i hovedet. Sorry, mål. Du kan ikke bare sige sorry, og så dræbe mig. Jeg var ikke med vilje. Bunker solgt. Hvad er det for en bunker? Nå, der kan jeg ikke lov til at komme ind. Ærgerlig. Nå, lad os da lige komme rundt og kigge en lille smule. Nå, okay, der må jeg så ikke løbe ind. På den dejlige ø. Der er nogen, der har lejet en ejendom der. Beacon drop hvert 15. minut. Der er også lige lidt gear, vi lige skal snuppe her. Så skal vi se, jeg tager lidt crazy på her. Jeg får et svær bedst. Det er det her. Og her er masser af kød. Og så vi fik faktisk også lige en jernhjelm der. Det er også bedre. Faktisk instant health. Det kunne vi også godt bruge. Godt. Så noget speed her også. Det tror jeg faktisk lige, vi tager. Okay, så er der en lidt større chance for, at vi kan komme rundt uden at dø. Så du kan se her, de har grisen med. Det kan jeg godt lide. Molly like. Man kan så ikke smadre dem. Det kan jeg så ikke lide. Det er ikke særligt for tabt-agtigt. Så har vi et skib herude. Er det mod en piratskibet? Who knows? Godt, lad os komme ind her. Så har vi telte. Jeg vil sige sådan, at de der pænere end de telte, jeg havde i den første fortabt. De er dog ikke pænere end i fortabt 2.0. men den er heller ikke helt op nu. Det var man ikke claimet nu dem her. Det er ligesom en orange by. Sådan har jeg også fortabt 2.0. Nu tror jeg i hvert fald, det er en orange by, er ikke det? Er der en orange blå? Nu kan jeg slet ikke huske det. Den lille her by, den er ligesom fix færdig. Så det er ikke fordi, der er sådan voldsomt mange endnu egentlig, som er done. Hvad har vi her? Et eller andet. Jeg vil gerne lige herop. Godt, kan vi? Kan mål? Det kunne han ikke. Så jeg holder bare min mund. Der er drop mine åbnes ved 20 online. Det er der så ikke, der er kun 9 online. Hallo! Practice. Non-PvP. Instant health.
Kan ikke prøve at komme og dræbe mig, man? Jeg skal prøve dig. Practice. Hvad er det for noget? Nå, particles for fien. Jeg troede, det var practice. Yes. Donald og min kan vi ikke komme ind i. Ikke så aggressiv, ikke så aggressiv. Hvorfor er der bare lyn hele tiden? Det er jo vildt og voldsomt, det der. No, Molly, jeg ved ikke, hvad de er i gang i, mand. I streamerhyt. Jamen, det er så også i orden. Ej, okay. Molly, han er ikke velkommen her. En eller anden mærkelig grund. Jeg ved ikke, hvorfor. Der er et eller andet. Jeg ved det ikke. Who knows? Ej, okay. Hvorfor må jeg ikke? Hallo. Jeg bliver snart ked af det. Så bliver jeg nødt til at lave et ice skating. Hvorfor har jeg ikke connectet til LabelMod-chatten? Hvad sker der for det lort, man? Det skal jeg heller ikke sidste episode. Hej, hej. Nå, jorden. Jorden er en dårlig... La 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 la. De prøver at dræbe mig, men de har nogle grimme tær. Okay, jeg vil gerne lige se det her over. Der er bare sådan kris over det hele på de her... Lol, hvad hedder sådan noget? Hallo. Lollipads. Vi skal se her. Questmaster denne vej. Hvad har vi her? Kæresten. Den anden kæreste. Nå, det giver ikke noget mening. Nå, vi går videre her. Drum. Chok. Nå, vi har et lille bjerg. Det kunne godt være, det kunne godt lide vulkanen fra, hvad hedder den, den gamle Kara, som nu ikke findes mere. Ej, okay, det er også bare træls med de skide titler der hele tiden. Jeg fik en ny key, nej, den er helt ny. Hvad skal jeg da gøre med den? Kan jeg se, den ser sådan lidt... lidt, hvad hedder sådan noget, bare ud og sammen, det kan jeg meget godt lide, at det hele ligger sådan overplasteret. Der skal være lidt tid til sådan, eller ikke lidt tid, der skal være lidt steder, man sådan kan udforske, og prøve at se, om man ikke kan være en dygtig mand, og sådan noget. Nej, det snakker jeg om. Who knows? Jeg er dog rimelig træt, at man ikke kan dræbe de her freaking grise, man. Det burde være, at man kunne dræbe grise selv, der grise kød. Så det er sådan lidt irriterende. Hvor er det her for noget? Til salt 7KM's. Hvad er det for noget, det her? Er det et hus, eller hvad? Kun lige 7KM's. Jamen, det er der ingenting, Marco. Easy peasy lemon squeezy. Så er vi jo pink. Pink griselejer. Pink griselejer. Hvorfor har de ikke claimet alle husene nu? Det falder ikke lige helt. Det er som om mobben. Nå, vi vil åbne. Jeg er ligeglad med, om den er færdig. Hvorfor er der så mange, der er crazy? You are crazy to do this, trallalaj. Den der smadrer den her. Så er den gået. Hey, der er faktisk noget her, jeg ikke ses nu. Hvad har vi her? Vi kan simpelthen købe en admin pickaxe. Hvis vi skriver slags bal. Det har jeg ikke adgang til. Det er jo også lidt træls. Kan man selv... Du kan selv grill pork. Men... Det giver ikke noget mening, det her. Man kan selv grill pork, men du kan ikke... du kan ikke smadre grisen, så du kan ikke få det jo. Det giver jo ingen mening. Molle, han er sej. Meget bedre end dig, men det giver ikke mening, det her. Så derfor har han bare rasur og tær. Tra-da-da-da. Nå, vi vil lige prøve at se på et af de skibe her, for det har jeg så ikke lige set før. Eller, jo, jeg har set skibe før, men jeg har ikke lige set, hvad de laver herinde. Altså, det gad jeg egentlig godt lige vide. Jeg synes, om der er sådan et lille et her, lidt smadret. Så vi kommer op på det, der døde simpelthen lige en gris. Rip dig, gris. Det
Åh, det er simpelthen et privat hus. Au for den der. Okay, det kan jeg ikke finde ud af det der. Ah, da, så kommer vi op. Så det er simpelthen bare private hus der. Altså, det ligner lidt meget, at vi giver bare folk mega sindssyge ting, fordi vi vil bare gerne have en masse emeraler. Who knows? Det er sådan lige uden var min tanke. Vi skal se, om vi kommer op herover. Jeg er faktisk lidt bange for, at man ikke kan det. Jeg ved ikke, om det er for højt op. Det er jo, at grineren, det alligevel er en strandet kopi, den her. Det havde jeg altså ikke lige set komme. Jeg tænkte bare, jorden, okay, det lyder som sådan et eller andet sjovt. Og tak. Come on. Yes, kom nu. Nej. Kom nu. Nej. Nå, det går nok ikke. Øbe, busse, man, suger, tag i safte vand. Sådan det jo. Nå. Jamen, jeg tror efterhånden, vi har kigget lidt på det herinde, så. Jeg ved ikke helt, hvad den her video den var. Tak for hjælpen, Mark. Det var i hvert fald lige et kig ind i en lidt sjov server her. Ja, hvad skal man sige? Hvad skal jeg sige, mor? Boller for koba. Det smager godt. Nej. Jeg tror egentlig, det var det. Det er en lille, hyggelig strandet server. Jeg forstår ikke helt, fordi folk lige skriver en hvad har de kaldt det i sporen der? Ja, det var en strandet server, men jeg tænker bare, der er mange andre server, som der har været Globus, der har været fortabt, undertegnet. Der har været mange andre. Og det er jo egentlig også, altså det er jo, jeg vil nok bare beskrive det som en end prison uden fanger. Ikke uden fanger, det hedder sådan noget, uden vagter. Det plejer sådan den måde, jeg beskriver det på. Har vi de keys der? Hvor kan vi bruge den hen? Det var herovre, kan jeg se. Nej, det er også højt, er det. Nå, nej, jeg kommer rigtig faktisk ind. Konge crate, ny crate. Ligesom vi lige har tjernet lidt skridsår. Okay, det er godt nok skrald, det man tjener 50 kroner. Øv. Nå, vi tager lige rullet ind mere. Her er 50 igen. Ui, hvor er jeg bare heldig. Jeg kan ikke engang danse. Og så står der kun der 25, der er det. 500, det er så lidt bedre. Hvad får jeg så? Jeg fik også 500. Når de andre gange har kun for 25, så er det så 50. Det kan vi ikke helt. Jeg klager jer. Jeg vil have erstatning. Står der her 52. Prøv at se 52. Det gør vi rent faktisk. Okay, så det er ikke det hele, de har skydt med. Jeg faktisk købe en. Lol. Nu skal jeg så have 105, som jeg gav for den tag. Det fik jeg rent faktisk. 500. Molle. Er den bedste. Aha. Kan jeg ikke tæske? Nå, jeg skulle lægge mine ting ind i tjesten. Værsgo. Det er alt, hvad jeg har. Og jeg har rent faktisk også sådan nogle ting der. Ja. Så lægger vi lige det i tjesten her. Så har vi det til en anden gang, hvis det skulle være. Så jeg tror, jeg bare lige vil gå over og sige, hej, hvad bytter I? Okay. Så vi har rent faktisk noget bytning her. Nice nok. Det kan jeg godt give. Conkey, det kan man simpelthen få hemoral. Au. Kevin her. Hvor er det, der kan få endet chest? Ja. Super! Jeg tror, det var den video. Tak, fordi I kiggede med, alle mine dejlige freaks. Husk rabatten inde på strandet. Og fordi at der, jeg er fanget. Hvis folk lige kan den sang, så det bare hashtagget op. Nå, det var egentlig det. Kan det godt, alle medalje freaks, indtil vi ses næste gang igen, som I som altid have det. Fantastisk godt. Hej hej.